Kan ikke længere se dem, desværre. Men de er ude for cirklen, så de skal løbe videre. Åh ja, jeg ser dem nu. 265. Han er retakket. Ja, det er han. Hans kammerat var til venstre for ham, ikke? Ja. Ser han op på toppen af bakken. Nice. Han døde der. Nice. Der var en anden, der fik ham. Der var en anden, der fik ham. Okay, ja. Lol, toppen.